Og hvad er særligt med den er, at vi tager vores partners venstre hånd i venstre og højre i højre. Og vi stiller op i en cirkel og mænd den indenfor. Eller dem, der danser med mig. Så det skal være dig. Jeg selv om du har brugt på. Sådan er det. Venstre hånd, så kan vi pivotere lidt. Okay? Så lige der. Yeah. Look at stay. 1, 2, 3, drive. Balance it. Stop. 1, 2, 3, fear. Balance it. Stop. 1, 2, 3, 2, 3, 3, 2, 3. Yeah. Should we go get them to hail in gang? Yeah.